Hey rock'n'rollers, Esben fra Berløs Rock'n'Roll Hotel her. Håber I har det godt. Vi vil lige give en lille hilsen. Vi savner at spille for jer. I savner sikkert også at komme til en masse koncerter. Forhåbentlig kan vi snart mødes igen. Indtil kan I jo gå ind og høre vores to albums, der ligger alle de steder, hvor man hører musik. Jeg vil spille et nummer fra vores gamle album. Her i aften. The Troubles. Pas godt på jer selv. It's only you. I mean,